Jeg står med Freja fra Grønne Moseskolen, som spillede forsvaret i dag. Og hvordan fungerede det for dig i forsvaret, Freja? Altså, jeg synes selv, det kørte rigtig godt, men selvfølgelig var der et par misser, eller hvad man kan kalde det, en gang imellem. Ja. Jeg synes, det spillede meget godt. Ja, vi noterede også, at du lavede cirka 3 fejl i hele kampen, som jo var i forlænget. Hvordan oplevede du de fejl, de kunne have været rigtig dyre? Ja, jeg blev sådan lidt frustreret, eller jeg blev sådan lidt sur på mig selv selvfølgelig, men jeg kom over det, fordi jeg synes egentlig, det kørte fint nok ellers. Ja, og du fik jo holdt modstanderne godt væk fra forsvaret. Kun et mål fik de scoret i den ordinære spilletid. Ja. Hvordan oplevede du det? Jeg synes ikke, det var særlig fedt. Fordi især det var på et hjørnespark, og den var rigtig svært at tage. Der var ikke rigtig nogen, der kunne tage det, heller ikke vores målmand. Så det var selvfølgelig lidt nederen, men vi kom hurtigt op igen, synes jeg. Ja, og du bærer jo anførerbindet, kan jeg se. Og jeg noterede mig, at du var enormt god til at få resten af holdet med, og få sagt nogle forskellige opgaver til holdet i løbet af kampen. Er det noget, du gør med vilje? Ja, altså det er det. Jeg er også anfører på mit eget hold. Så ja, jeg er ret meget vant til det, og jeg vil selvfølgelig gøre det bedste for vores hold og for alle med. Ja. Det er i orden.